Hvad er sådan på hovedet? Hvor skal vi hente du? Hvor skal vi hente du? Hvad gamle? Den er helt våd til her. Nu bøver cykelbarn. Gør han det? Ja, det der, det er jo ingenting. Nej. Jeg har lige været i bad. Han vil gerne, jeg skal lige finde... Kan du tage en klud og meget hurtigt? Hvad? Nu ligger... Tag nu... Bare dejligt, hva' Oscar? Det er bare så dejligt. Ja, er det bare så dejligt?